Ja, ja. Ah, men hvad kan det? Det er rigtig godt. Ja. Okay. Hej, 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 hej med jer. Jeg hedder Kenneth, jeg er super sej. Hvis I er klar på det der, så smider jeg sådan op, så laver vi en lille bitte leg. Hey, vi giver den fuld slag. Jeg hedder Kenneth, og jeg har en sej kæde. Ja, fordi jeg holder de fester inde på Rødhuset, de kalder mig borgmester. Ja, og jeg elsker at læse hver dag, indtil jeg bliver hæse. Alle folk ved det rigtig dejligt. Jeg læser og giver mig selv en smiley. Åh, oh, det er rigtig fint, sus og dus. Max gas inde på Rødhuset. Alle folk, de vil bare være med. Og vi læser os en slag. Vi siger yes. Jamen, der kalder min kone mig for en læse hest. Og der er ingen kvaler. Jeg elsker allerbedst at læse mine egne taler. Jeg vil vide, at jeg er så stor. Jeg får også en masse hus af min mor. Og det er jo bare super fint. Spidt i hænder. Og så laver vi lige nogle rim. Men alle folk ved, jeg er rigtig god. Agnes, hun har ingen chance mod i to. Fordi vi lige står og battler lidt. Og Agnes, det er ikke særlig fedt. Så spidt i hænder. Kom nu bare, så det nu, vi tænder op. Hvis I har det rigtig dejligt, så fyr den af jer på. Og sig, Kenneth, Kenneth, kom nu bare. Tro på dig selv, du er en superstar. Kom nu bare, smid de hænder op og ned. Nyborg, ja, så bliver vi ved. Vi siger, Kenneth, Kenneth, kom nu bare. Tro på dig selv, du er en superstar. Alle sammen, smid de hænder op og ned. Jo, det er klart, vi bliver ved.